Se, så er vi i Brumbaland, op ved Nakke Hoved Fyr. Skal vi se, om der er nogen brumbær på buskene. Det er der jo, men de er langt fra modne, så det varer et stykke tid endnu. Og sti ned til det lille udsigtspunkt. Pas nu, ja, der kommer Saude der på vej op til udsigtspunktet. Og her kan vi jo se ud over Øresund, helt over til Sverige. Og når vi kommer helt ud på kanten, kan vi jo se langt ned ad kysten. Så man, det er ikke til at spøge med. Så helt ude på broen nede ved vandet en enkelt nøgenbader.